Så er der kommet nye Mikkel Trier ting. Der er kommet en Mikkel Trier taske, som bliver reddet væk lige nu. Så er der kommet en Mikkel Trier box, hvor man altså kan spare penge på at købe en hoodie, en t-shirt og en kop sammen. Plus, så får man autograf med. Og så er der kommet en Mikkel Trier plakat. Så alle de her ting, de er helt nye. Og tryk på det øverste link i beskrivelsen for at komme ind til det. Det bliver reddet væk, så hvis du gerne vil nå at have fat i dit nye Mikkel Trier merch, så skal du bare trykke på det øverste link i beskrivelsen. Goddag venner, velkommen til en mega sjov video sammen med Emil Trier, hvor det er, vi skal se, hvem der kan bygge den hemmeligste base. Til sidste video, så skal vi se, om vi kan finde hinandens base, okay? Men det er jeres opgave derude at skrive ned i kommentarfeltet, hvem der vinder i den her video, okay? Så for at se videoen helt sandt, fordi den er faktisk mega sjov, okay? Og så sørg lige for en like, hvis I gerne vil se flere videoer med Emil, okay? Så lad os bare komme i gang med videoen. Emil, hvad står du og laver? Nej, jeg fisker bare. Du fisker bare i en lavasø? Er det der lava? Ja. Åh, det var derovre, der var vand. Nå, gud. Nå, Emil, prøv lige at komme og kigge her. Prøv lige. Det der, ikke også? Det er Max den 117. Han har overlevet i en hel uge. Jeg er så glad. Det er jo sindssygt, at han har overlevet i en hel... Ja, var du ikke glad? Var du ikke... Ja, nu er han i hvert fald et lige tal. Jeg havde jo ulige tal, Mikkel. 117, hvad det? Nu hedder han Max... Hvad laver du? Du skal... Du... Simpelthen. Prøv at. Det var planen, at vi to, vi skulle lave en video, ikke? Nu har du... Okay, jeg ved, ikke også, at hvis det er, at jeg ikke bliver gode venner med Emil, så kommer han aldrig op i... Op... Goddag, Emil. Goddag. Okay. Vi skal lave en video, okay? Men du bliver nødt til at skaffe mig en ny Max. Okay, hvad er der sket der? Har du fået skæg? Ja, hvorhen? Du har fået skæg? Hvad har jeg det? Du plejer kun at have en enkelt plet dernede. Jeg får skæg. Mikkel, yes, det er mit livsværk. Nå, okay, men prøv at. Vi skal se. Jeg har fanget en torsk. Jeg fortryder allerede det her. Kom her, torsk. Nej, jeg vil ikke tage op på dig. Skal jeg kaste op på dig? Okay. Emil, prøv at høre. Hvad hedder det? Vi skal simpelthen se, hvem der... Altså, er du bare ond i dag, eller hvad? Au! Vi skal se, hvem der kan bygge den mest hemmelige base, okay? Og du kan se, at der er ikke nogen mur imellem os, og det er fordi, at vi må vælge et sted her i nærheden. Banke på. Hvem der? Jeg hvem? Jeg vinder. okay, prøv at høre. Du må vælge et sted her, okay? Og så bagefter, så skal vi se, om vi kan finde hinandens hemmelige base, og så vurdere, hvem der har den mest hemmelige base, okay? Og det skal I derude altså også hjælpe med at vurdere. Okay. Så for at se videoen helt til enden. Kan du finde den? Ja, Emil, okay. Vi bliver nødt til, er du klar? Okay, du løber i en retning, jeg løber i en anden retning. Okay? Okay. 3, 2, 1, nu! Du, ja, super. Hej. Hej. Okay, jeg tænker simpelthen, at vi vælger at lave en hemmelig base herovre et eller andet sted. Og måske kunne vi faktisk lave den nede i vandet, fordi der ser man ikke særlig meget. Og spørgsmålet er, for at se, man kan faktisk næsten ikke se igennem her. Man kan jo ikke se igennem vandet. Nice, okay. Vi laver en base under vandet, simpelthen. Og spørgsmålet er, om den skal være lige i det her midterstykke lige her. Det vil faktisk give god mening. Så hvis vi nu lavede sådan der. Men ja, i hvert fald så lige om lidt, så skal vi høre Emil, hvor langt han er. Og så måske også lige drille ham lidt. Og så husk nu at se hele videoen til enden, fordi vi kommer nemlig til... Og prøv at se det der. Det er altså pænt nice, det der. Vi kommer nemlig til at drille ham lidt. Og så skal vi jo også se, om vi kan finde hans hemmelige base. Og måske sætter vi lige lidt TNT på et eller andet tidspunkt. Det finder vi lige ud af. Men vi er i hvert fald godt i gang her nu. Og indtil videre, så kan man ikke engang se, hvor at min hemmelige base er. Det er altså ret nice. Nå, sådan der. Vi skal i hvert fald have en masse sådan der ned. Nu bruger vi lige lidt tid til at udhule med. Jeg håber lidt, at Emil, han ikke rigtig har styr på det her. Altså, hans hemmelige baser, de plejer i hvert fald at være lidt nemmere at finde. Åh nej, jeg kom lige til at smadre hul i loftet. Det var ikke planen. Sådan der. Okay, super. jeg kom også til at smadre hul lige der. Sådan der. Og så spørgsmålet, hvad det skal være lavet ud af herinde. Skal det ikke være lavet ud af diamantbloks? Det synes jeg altså lidt, det skal. Så prøv at se her.
Det her, det bliver altså sindssygt. Nå, jeg tænker, at der går lige måske et minut eller sådan noget, så skal vi lige høre, hvor langt Emil han er. Og så prøver vi altså også lige at se, om vi kan drille ham lidt. Måske få ham til at afsløre, hvor han har lagt sin hemmelige base allerede. Det kunne faktisk være lidt sjovt, hvis vi kunne få ham til det. Ja, det er egentlig meget lige til det her. Sådan der, sådan ser det altså ud indtil videre. Og skal vi ikke bare, skal vi ikke lige hurtigt høre, hvor langt Emil han er? Det synes jeg lige. Emil? Ja, Mikkel, hvad så der? Hvor langt er du? Jeg er i hvert fald længere end dig, din taber, fordi jeg vinder. Undskyld mig. Hvad sagde du lige der? Ja, jeg sagde, jeg... Ikke noget, Mikkel. Nej, det tænker jeg nok. Men, okay. Hvordan er omgivelserne ved dig? Jamen, omgivelserne ved mig, de er grønne. Grønne? Okay. Og hvor er du henne lige nu? Jamen, det er måske lidt varmt også. Det er lidt varmt også? Okay, er du under jorden måske lige nu? Nej. Nej? Nå, okay. Så du er sådan måske mere op i et træ eller sådan noget? Ja. Nej, det er jeg ikke. Nå, okay. Tak Emil, det var faktisk lidt det min plan, det var lige at få dig til at afsløre sådan cirka, hvor din base den lå. Så kan man jo sige, sådan ikke så hemmelig længere, vel? Ja, når måske snyder jeg dig. Ja, det tror jeg ikke, du gør. Okay. Ja, nå, men det var i hvert fald bare det. Det var bare det, og så vil jeg faktisk ikke høre på dig mere lige nu. Mikkel? Ja? Du simpelthen, jeg glæder mig til at vise dig min base, fordi du kommer til at tabe, ved du godt det? Nej, det gør jeg ikke. Og ved I hvad? Ved I hvad alle sammen? I skal også glæde jer, okay? Fordi der går ikke lang tid, så skal vi nemlig se, om vi kan finde min space og se, hvor dårlig den er. Så, ja. Hvor dårlig den er? Hvad biler er du derinde at sige sådan der, var? Okay, jeg har faktisk lavet en smule om her nu, fordi det hernede, det skal faktisk bruges til det, der hedder idiotrummet. Og der skal jeg selvfølgelig hurtigt sætte Emils øjne på, sådan for at... Okay, det kan være, at vi lige hurtigt skal gøre lidt mere plads. Fordi i idiotrummet, der... Det skal i hvert fald gerne... sådan vise, at det er Emils øjne og sådan noget der. Så hvis vi lige gør sådan der, så placerer vi hans øjne der, og vi placerer dem der. Sådan der, og så er der en dør ind lige her. Sådan der, perfekt. Hvis jeg så lige gør sådan der. Sådan der, prøv at se. Ligner det ikke hans øjne? Det er jo konge det her. Det tror jeg, at han bliver rigtig glad for det her. Nå, så gør vi lige sådan der, og så har vi idiotrummet herinde. Yeah. Sådan der. Og nå ja, man kan jo faktisk placere NPC's herinde i. Så jeg har en rigtig god idé, okay? Jeg placerer simpelthen Emil herinde i. Sådan der, fordi det er jo idiotrummet, vi har her. Så det er jo bare perfekt. Så skal vi bare lige bytte gulvet ud her. Og så er det altså lige om lidt, at vi skal afsløre vores hemmelige base og se hans hemmelige base. Så bliver lige hængende, okay? Fordi det bliver mega konge det her. Vi mangler bare lige en masse lys hernede. Sådan der. Så hvis det er placeret der og der. Og så skal vi lige lave en NPC create. Emil Trier. Hvor realistisk ser det ud? Oh my god, det er jo perfekt det her. NPC look. Så kigger han nemlig efter en. Sådan der. Super. Det er idiotrummet, og der er ikke andet herinde i end Emil. Okay, der er måske noget TNT rundt om ham også. Sådan der. Sådan der. Lidt TNT rundt omkring. Så. Perfekt. Og så mangler vi bare lige lidt lys herinde. Også det herinde, det tænker jeg faktisk skulle være sådan et... det der soveværelse der er herinde. Så hvis vi lige tager nogle senge. Hov, ikke sådan der. Perfekt. Altså mere behøver jeg faktisk ikke i min hemmelige base. Jeg skal lige hvor det har skiftet loftet ud her. Og det kommer til at tage lidt tid, kan jeg se. Fordi der er noget vand op ovenover. Okay, det vi jo egentlig kunne gøre, det var, vi kan lige hurtigt bruge World Edit. Det her lille trick her, hvis I kender det. Skråstreg set diamond block. Boom. Sådan der. Nemt. Det gør vi altså også lige der. Og der. Sådan der, prøv at se hvor lækkert der er indtil videre. Så tænker jeg at vi har noget kiste der og der. Og måske også lige et painting. Ja, painting det skal være der, prøv at se hvor sejt det der ser ud. Og så skal vi, hvor blev jeg har lige glemt min stiger der. Så der, de skal. Sådan der, perfekt. Og så skal vi bare lige have noget kiste der og der. Og så sådan der. Og så er min lille hemmelige base faktisk færdig. Og jeg håber også Emil han er færdig. Lad os lige hurtigt prøve at høre ham. Så er du kommet over til mig Emil. Og nu skal du simpelthen prøve at se om du kan finde min hemmelige base. Ja. Hvem er det du har med der? Nå, det er Ruter Emil. Det er fordi jeg er ked af at jeg kom til at dræbe Max. Så nu har du fået en ny Max. Hør Mikkel, det er din. Hvad? Nå, det var min. Ja, det var din Mikkel. Jeg har lige...
Da, okay, okay, det må du undskylde, men du skal finde min hemmelige base. Ja, jamen, ja. Det er da nemt nok. Nej, det er koldt. Koldt? Koldt, ja. Ej, jeg har det altså varmt i dag, men ikke det måde. Ja, nej, det var ikke det, jeg mente. Du får nogle smog. Det er faktisk hele dit smogkagelager, jeg har på mig lige nu. Hvad? Ja, det var fordi, jeg fandt din hemmelige base på et tidspunkt. Nå, men Emil, det er, jeg går i nogle retninger, og så skal jeg nok sige, om det er koldt eller varmt. Varmt, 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 rigtig varmt, rigtig, rigtig varmt. Det var, nu bliver det koldere, koldere, varmere, varmere, varmere. Der er noget her. Ja. Yeah. Jeg er rig. Nej, det er jo så der, min hemmelige base er. Oh my god, det her design, Mikkel, fedt maleri. To sekunder, jeg mangler lige hurtigt noget. Jeg var ikke helt færdig. Jeg manglede bare lige det her. Gider jeg ikke se på det der, Mikkel. Så der. Hvad? Ej, Mikkel, det der, det gør man ikke. Hvad? Jamen, det er mit, det idiotrummet. Kan du ikke også se, hvordan det er designet herude foran, med dine øjne? Ja. Ham her er gud. Ej, jeg har aldrig set mig selv før, Mikkel. Ja, det er faktisk lidt creepy, ej, det her. Har du virkelig så store øjne? Ja, du har så store øjne der, ja. Okay, ej, vil du se, hvor meget skæg du har? Ja. Okay, hvis jeg lige hurtigt, kan du lige gå ud af rummet? Gå lige derud. Okay, så får jeg den lige hurtigt til at flyve opad her. Sådan der, og så siger jeg NPC look. Hov, hvorfor har den ikke så meget skæg? Nå, prøv lige at komme ind igen. Ja. Ej, Mikkel, jeg har to skægstubbe. Jamen, du har mere på dig lige nu, end den. Yes! Tager du bare alt mit TT, eller hvad? Nå, okay, Emil, er du klar til, at jeg skal finde din hemmelige base? Ja, du skal glæde dig til at se min base, Mikkel. Den er så vild. Jamen, det gør jeg da også. Okay, så skal du lige få mig derhen i nærheden, jo. Ja. Hvad har du gang i? Ja, yeah, ikke noget, Mikkel. Da, men i hvert fald, det er lige om lidt, at vi skal se Emils hemmelige... Hvad laver du? Nej. Gud. Ja, den er der i hvert fald ikke der. Mikkel, der var en TNT, der sprang lige her. Jeg havde et liv tilbage. Okay. Nå, jeg er klar, Emil. Jeg er klar til at se det. Ja, jamen, jeg teleporterer dig hen til mig. Okay, super. Skal jeg gå i... Hvad står det der? Jamen, velkommen til Taber Mikkel. Jeg vinder led efter noget på træstammerne, som du skal bruge. Hey Mikkel, hvad synes du om min nye racerbil? Ja, den er da godt nok ulækker. Så, ved hvad? Hvad sagde du, Mikkel? Hva? At den var lækker. Okay, godt. Nå, men jeg skal finde noget på træstammerne, som jeg skal bruge, eller hvad? Ja. Må jeg... Oh, der er en elixir. Okay, jeg tror lige hurtigt, jeg skal i survival, så... Så der, okay, ja, det skal du også. Den skal jeg bruge. Så, er der mere, jeg skal bruge? Nej, hvis ikke det står her. Jamen, der står, led efter noget på træstammerne. Er der mere, så? Nej. Nå, okay, super. Så jeg har den, jeg skal bruge. Super, okay. Så tror jeg lidt, at jeg skal følge de der. Men det kunne jo være, Mikkel. Ja. Okay. Ja. Så, hov. Hov. Hvad laver du? Jeg har fundet det! Så der. Okay. Hvor er det så henne? Der er noget herover, kan jeg se. Måske, ja. Ja, jo. Det er jeg ret sikker på. Au. Oh my god. Emils hemmelige base. Yes, jeg fandt den. Nej, du skal tilbage til skoven, hvor du startede, og måske kigge op i træerne. Ja, det ved jeg ikke, men det er ikke særlig sjovt i hvert fald. Jo, jeg synes, det er mega sjovt. Okay. Nå, så skal vi jo en gang tilbage, altså. Okay, to sekunder, Emil. Mikkel, det er min smuk her. Hvad laver du? Jamen, det er min lige nu, ikke også? Nå, okay, lad os se. Men jeg kan se noget deroppe i træet der. Nej, det må du ikke gøre det der. Hvordan skal jeg... Er det en bi? Ja, der er da en bi lige der. Ja. Yeah. Hvordan skal jeg komme op i det træ der? Okay, jeg kan lave parkour. Så der. Hva? Den har du ikke lige tænkt over. Nå, hva? Au.
Sådan der, er det din hemmelige base, det her? Ja, det er min hemmelige base. Okay, altså, det må jeg godt ikke sige. Det var meget kreativt, det der. Jeg smider alle dine smok her tilbage i kisten her. Tak, Mikkel, oh my god! Prøv ja. Her, der er simpelthen oven, crafting table, kiste, seng og en lille sideplads. Ja, og et bord. Det er faktisk ret nice. Så husk nu på, at det er jer derude, der skal vurdere nede i kommentarfeltet, hvem det er, der har vundet den her udfordring. Og ja, så husk nu alle sammen at like, hvis I gerne vil se mere af det her. Og subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!